Koordinatsystemet og funktioner. Opgave 1. Få sprite til at bevæge sig fra 0,0 til 100,100. Jeg indsætter først en, når du trykker på mellemrum, styring. Jeg indsætter en gå til x0 og y0, det er der, hvor den står nu. Koordinatet 0,0. Og derefter gå til 100,100. Så prøver vi at se, hvordan det ser ud. Det ser fint ud. Så står der i turen, få sprite til at tegne, imens han bevæger sig fra 0,0 til 100,100. Jeg indsætter en pen. Prøver vi igen. Trykker på mellemrumstakten. Og nu er der en streg. Nu er han gået fra 0,0 til 100. Så står der i træerne, få sprite til at tegne en anden sammenhæng mellem x og y. Nu kan jeg blot ændre i mit tal her i det andet koordinat. Så skulle han jo stadigvæk gå fra 0 og så til det nye koordinat. Jeg vælger, at x godt kan blive lidt større, og at y bliver lidt mindre. Og så ser det så nu sådan ud.